Velkommen til årsfest på Aarhus Universitet. Velkommen til uddannelses- og forskningsminister Christina Egelund. Velkommen til Aarhus borgmester Jacob Bundsgaard. Velkommen til samarbejdspartnere. Velkommen til studerende og medarbejdere. Velkommen til bestyrelseskolleger. Jeg er Birgitte Navntofte, og jeg er det, som man på nydansk kalder forperson for universitetets bestyrelse her i Aarhus. Et hverv, som jeg tiltrådte for mindre end et år siden. Og jeg må bare sige, at gennem de seneste måneder er jeg kommet under huden på universitetets mange facetter og dets aktiviteter. Og jeg er helt ganske enkelt imponeret. Kære Aarhus Universitet og alle jer, der udgør det, studerende og medarbejdere, I gør det fantastisk. At gøre det så godt er vitterligt noget af en præstation, når man zoomer ud og ser ind på vilkårene for universiteterne i Danmark i dag. Der har mildt sagt været blæst om ørerne, og ikke bare blæst, en hel del blæst. Og der er godt nok en kinesisk talemåde, der siger, det er ikke vinden, der styrer sig i læsen, men måden, hvorpå man sætter sine sejl. Med den danske uddannelses- og forskningspolitik, så har den talemåde mødt sin overmand de seneste år. Universiteterne har været decideret udsat for det, jeg vil kalde for kastevinde. Siden universitetsloven for 2003 er universiteterne blevet påført talrige reformer, eksempelvis omfattende fusioner, fremdriftsreformer, dimensionering, udflytning og nu kortere kandidatuddannelser. Alt sammen har det skulle stues ind, indbords uden at der er fuldt midler med til afstivning. De såkaldte basismidler fra ministeriet til universiteterne har simpelthen været stagneret i mere end en dekade. Det stiller store krav til sejlmagerne og til universitetets ledelse, når kursen for sejladsen skal sættes. Det gælder om at afbøde konsekvenserne på skroget af de mere eller mindre tilfældige turbulenser og virvelvinde. I den seneste reformproces, kandidatreformen, har Aarhus Universitet været tydelig og konstruktiv. Se bare, hvordan vores dygtige rektor Brian, som formand for Danske Universiteter, tog en stemme. En stemme, der blev lyttet til. Det kan godt være, at mange af jer, der sidder her i aflagen i dag, opfatter den nye kandidatreform som en hadegave. Men resultatet efter de politiske forhandlinger gennem 2023 har gjort den langt mere spiselig, end udgangspunktet var. Men ikke desto mindre, så bliver det en enorm opgave for universiteterne og for deres samspil med erhvervslivet at indfri de politiske forventninger og krav. For det er lige præcis vores opgave, at det her bare skal blive godt til gavn for de studerende og for samfundet. I år markerer vi 20-året for den nye universitetslov, som venter op og ned på universiteternes styreform. I den anledning undersøgte Danmarks Forsknings- og Innovationspolitiske Råd forskernes vilkår. Rapporten kom, og jeg fik undersøgelsen med hjem under armen på vej på en forlænget weekend. Og jeg kan garantere jer for, at det var ikke hyggelig læsning, jeg havde der i sommerhuset. Undersøgelsen viser, at ytringsfriheden og forskningsfriheden er under pres. Og det er for flere fronter. For det første siger næsten halvdelen af de mange forskere, der deltog i den danske undersøgelse, at de frygter repressalier, hvis de kritiserer deres ledelser. Og for det andet så er det sådan, at endnu flere frygter repressalier, hvis de beskæftiger sig med kontroversielle forskningsemner. De signaler skal vi tage alvorligt. Det er udansk. Ytringsfriheden hænger nemlig sammen, uløseligt sammen med forskningsfriheden, som igen hænger uløseligt sammen med den akademiske frihed. Det er selve grundstenene ved universitetet. Omverdenen skal kunne regne med universitetet som et sted for den frie tanke og for den stærke, uvildige grundforskning, hvor tankevækkende og idérige hypoteser udforskes og sættes under lup. Og ikke mindst, hvor resultaterne diskuteres, hvor der er højt til loftet, og hvor resultaterne formidles. Det DNA har været universiteternes adelsmærke gennem århundreder. Faktisk siden den enevældige konge etablerede og gav universitetet frit for knap 500 år siden. På Aarhus Universitet værner vi om frihed
og den værner vi om i ledelsen. Den akademiske frihed, forskningsfrihed er friheden til at ytre sig. Og jeg tillader mig her lige at dele med jer vores nedfældede erklæring. Den siger, ideer og tanker skal frit kunne undersøges og diskuteres, også selv om disse for nogen kan forekomme at være ubehagelige, forkerte eller endda anstødelige. Den erklæring er tydeligt sprog. Og det er vores opgave som ledelse at tilsikre, at det efterleves, så medarbejderne fremadrettet ikke har den oplevelse, der bliver givet udtryk for i den undersøgelse, jeg nævnte for jer lige før. For vi vil ikke og kommer aldrig til at give køb på den akademiske frihed. Universitetet er et samfundsgode. Deres drift finansierer sig altså alle gennem det offentlige Danmark via skatteindtægter. Og så dog. Den eksterne finansiering er nemlig steget voldsomt og på relativt kort tid. Finansieringen kommer blandt andet fra de mange private og offentlige fonde, samt fra internationale kilder, for eksempel det europæiske forskningsprogram Horizon, som forskerne ved Aarhus Universitet har været særdeles gode til at søge og hjemtage midler fra. Det er vi meget glade for, og vi er også meget stolte. Den udvikling betyder til gengæld, at den eksterne gren af finansieringen i 2022 her ved Aarhus Universitet nu udgjorde 55% af forskningsfinansieringen i forhold til de offentlige forskningsmidler. En andel, der er tippet et godt stykke opad fra de 47%, som vi så for 10 år siden. Jeg vil mene, at tallene taler for sig selv, og jeg vil derfor tillade mig at sige, at vores mangeårige budgetmodel for staten til universitetets drift er stået af og blevet overhalet indenom af alt den succes. At der ikke har været fuldt flere statslige basismidler med til forskning ud til universiteterne i den glædelige udvikling, vi har undergået i den eksterne finansieringsstreng, det gør, at universitetets driftsmidler i dag simpelthen ikke strækker til. Og dermed er modellen ikke i pagt med tiden og tidens udvikling. For på trods af de overheads og driftstilskud, der i dag følger med henholdsvis de offentlige og de private forskningsbevillinger, så dækker tilskuddene langt fra universitetets behov for at kunne understøtte driften og udvikle en state-of-the-art infrastruktur. Det er katastrofalt i en tid, hvor vores samfund kalder på forskning, ikke bare på forskning, men på mere forskning til at løse de lokale, såvel som globale problemer. Vi har dog med nogen lettelse noteret os, at der i det mindste ikke påtænkes besparelse på basismidlerne for 2024. Men vi har også noteret os, at der ikke er afsat yderligere midler til at styrke basisfinansiering. Og det får os til ydmygt at opfordre dig, Christina Egelund, vores forsknings- og uddannelsesminister, om du vil se venligt på forskningsreserven, der er afsat på finansloven for 24, som snart skal til forhandling. Det vil være godt for universitetets fortsatte vækst og for den positive spiral, som vi er inde i med den eksterne finansiering, om der kunne blive politisk opbakning til at afsætte midler med henblik på at udarbejde en ny model, som kunne styrke statens basisinvesteringer i universiteterne. Ligesom man gør i andre lande, vi ynder at sammenligne os med. Sigtet bør være, at driftsmidler og infrastruktur må kunne følge med universiteternes positive udvikling. Her ved Aarhus Universitet har vi det forgangne år haft skarp fokus på at tilpasse os, så vi kunne få vores drift i økonomisk balance i forhold til de midler, vi får tildelt fra staten. Det har ikke været nemt. Det har krævet stramme tilpasninger, og vi har måttet sige farvel til mange dygtige kolleger. For bestyrelsen vil vi gerne kvittere for det tunge arbejde, de mange ledere og medarbejdere har stået på mål for, både personligt og professionelt. I bestyrelsen har vi dog også lige netop orienteret os om, at jeres indsatser har båret frugt. Universitetets drift er på vej i balance, samtidig med at vi glæder os over, at aktivitetsniveauet er i stigning og ikke gået ned, på trods af alt, hvad vi har været igennem. Det er en flot bedrift, simpelthen, og mange tak til jer alle. Ja, men nok om økonomi.
For i dag er det jo en festdag. Det er en fødselsdag. Trods de udfordrende vindforhold har universitetet holdt sikker kurs. Det har det også gjort i år. Ny viden og dyb faglighed for forskerne på universitetet finder sin vej ud i verden. Vores forskere gør sig flot gældende i de internationale forskningssamarbejder, og vores dimittenter lever op og kommer med ny viden og er efterspurgte. Deres kompetencer er simpelthen efterspurgt på arbejdsmarkedet. Både inden for forskning og uddannelse har Aarhus Universitet også yderligere styrket sit europæiske aftryk, takket være vores engagement i Universitetsalliancen Circle U. Og her i Danmark har Aarhus Universitet gode og tætte samarbejder, både med private og offentlige partnere i store dele af landet inden for uddannelse, forskning og innovation, været til stor glæde og gavn for alle. En særlig position har Universitetet i Aarhus med sin smukke hovedcampus her lige midt i byen. Og byen bliver kun endnu mere levende de kommende år, hvor aktiviteterne i Universitetsbyen og Katrinebjerg bliver udvidet. Oplevelsen af campuslivet i Aarhus by vil blive endnu yderligere forstærket. Og det er helt naturligt, fordi Aarhus Universitet er jo en slags dynamo for byen og for regionen. Og her er samspillet mellem by og region og universitet solidt og gensidigt givende. Jeg noterer mig også, borgmester Jakob Bundsgaard, at Aarhus er den hurtigst voksende by i Danmark. Det er vi som byens universitet fantastisk stolte af. For studerende og forskere, kunst og kultur bidrager også til at gøre dette her til en metropol. Til at give byen et internationalt præg. Og det er jeg sikker på, at I alle kan mærke, at det bliver tydeligere og tydeligere. I bestyrelsen hører vi gode historier om studier og arbejdsfællesskaber. Og vi hører om de høje ambitioner. Kære studerende, kære medarbejdere, vi deler jeres ambitioner. Vi takker for, at I sætter barn højt. Og en anden tak, der ligger mig på sinde, er en tak til Universitetets Trojka, deres rektorat. Kære Brian, kære Berit, kære Christian, som tiltrådte som vores nye dygtige universitetsdirektør i det forgangne år. Med jer ved roret er Aarhus Universitet i gode hænder. Og så er vi nu tilbage til det med vinden og sejlene. For med alle udfordringerne og mulighederne bliver det endnu mere afgørende, at sejlene sættes dygtigt, og det kan I. I sætter dem flot, ikke alene, men sammen med den øvrige universitetsledelse, dekanerne, erhvervsdirektør og med institutlederne, og ikke mindst sammen med alle universitetets dygtige medarbejdere og studerende. Sammen går I i dybden, sammen søger I nye svar, I er grundige, og det, der kendetegner, er, I vil det rigtig godt for Aarhus Universitet. Som sagt, kære gæster, mærk efter. Kan I mærke det? Aarhus Universitet bliver kun bedre og bedre. Det er en udvikling, som jeg og den samlede bestyrelse ser frem til at bidrage yderligere til. Vi glæder os til de mange gode togter sammen med jer alle. God vind og tillykke til vores gamle universitet med de 95 år. Og med disse ord vil jeg takke af og give ordet videre til vores rektor, Brian Bæk Nielsen.